Hej. Ja, så bliver det tid til endnu en video her fra det Rosens Danske Univers. Og det, den kommer til at handle om den her gang, det er møder. Og alle iværksættere og i øvrigt alle mennesker, som beskæftiger sig med salg, med marketing, med ja, stort set hvad som helst, holder møder i et eller andet omfang. Og da jeg boede i Danmark, der holdt jeg også et hav af møder. Helt vildt mange møder. Vi boede jo i Jylland, og rigtig mange af vores kunder ligger i København, eller i omkring København. Og det betød, at jeg var i København 2-3 gange om måneden, hvor jeg var afsted et par dage, havde en overnatning, og holdt møder. Og mange af møderne var med nye kunder, og rigtig mange af møderne var med eksisterende kunder. Og de handlede jo om online markedsføring og søgemaskineoptimeringer og den slags, stort set alle sammen. Så flyttede vi til Florida. Det gjorde vi 1. november 2009. Og siden da har jeg ikke haft, jeg har haft et enkelt møde med en enkelt dansk kunde, som kom herover og besøgte mig. Han skulle så til Florida alligevel, og så var det jo passende, at vi holdt et møde på båden. Men bortset fra det, så har jeg ikke haft nogen møder med nogen af vores danske kunder siden. Og heller ikke med nye danske kunder. Og i samme periode, altså i perioden fra 1. november og så frem til nu her, hvor vi skriver august 2010, der er kundetilstrømningen, den er faktisk øget i forhold til, da vi var i Danmark. Og vores eksisterende kunder er blevet hos os alle, uden undtagelse, uden møder. Og det jeg vil frem til, det er, at jeg har regnet lidt på sådan for sjov, hvor mange timer og dage af mit liv, jeg har spildt, og jeg mener virkelig spildt på møder. Og hvor mange mandetimer, der er gået til, når jeg har siddet hos vores kunder, og de har været 2, 3, 4 mennesker til det her møde. Det er helt vildt. Fakta er, at alt det, vi kunne, da vi boede i Danmark og holdt de her møder, det kan vi også i dag. Så gør vi det via telefonen, som vi gør via Skype, eller vi gør det via mail, og vi når nøjagtigt de samme resultater. Og vi har nøjagtigt samme tætte samarbejde med vores kunder, som før vi rejste. Jeg tør slet ikke regne på alle de spildte timer og alle de mange, mange, mange penge, det har kostet, som reelt set har været fuldstændig forgæves. De eneste undtagelser, jeg kan komme i tanke om, det er de interne, altså in-house kurser, jeg har holdt for store danske virksomheder, som gerne vil lære mere om søgemaskineoptimering, for eksempel. Men dem holder jeg faktisk stadigvæk. Det gør jeg bare via Skype, og så storskærm og webcam, og kan du komme til. Og det fungerer også glimrende. Det jeg vil sige med det her, det er, at en af de ting, som du skal være meget opmærksom på, når du skal økonomisere med din tid, det er, hvordan du bruger din tid på møder. Det er en grundlæggende ting, at vi skal have et møde. Og så transporterer man sig i halve, hele eller mange timer til det her møde. Man bruger brændstof, man slider på sin bil. Og så stiller man op til et møde, og så snakker man en masse ting igennem, som kan koges ned til notaterne på et halvt af fire ark typisk. Og sådan et møde, det kan vare en halv time, det kan vare 2-3 timer. Og dem holder du sikkert nogen af hver uge. Jeg kunne godt tænke mig, at du spurgte dig selv, om de nu er nødvendige. Om ikke de ting, der bliver talt om på de her møder, kunne klares på et telefonmøde, eller kunne klares via e-mail. Ved at gøre det på den måde, så sparer du en masse tid, som du kan bruge på noget, du virkelig kan tjene penge på. Og frem for alt, så sparer du også på dine kunders tid. Jeg har forsøgt mig flere gange, også da jeg boede i Danmark, at sige til nogle af vores kunder og potentielle kunder, jamen, har vi brug for det her møde? Og i rigtig mange tilfælde, så viste det sig, at det havde vi ikke brug for. Efter vi er kommet herover, jamen, så giver det jo helt sig selv, så kan jeg ikke holde de her møder. Og som nævnt, jamen, så har det ikke kostet en eneste kunde. Vi får stadigvæk nye kunder, store kunder, spændende kunder. Og heldigvis kan jeg så se, at de kunder, vi har herover i USA, de har faktisk heller ikke noget krav om noget møde. Der har man en større forståelse for, at vi behøver ikke mødes, fordi man har de her store geografiske afstande.
Altså for pokker, der er 7 timers flyvning over på den anden side, og så er vi stadigvæk i USA. Så der smutter man ikke lige afsted til et møde. Det er klart, der er møder, som du sikkert ikke kan undgå. Men jeg vil våge den påstand, at 8 ud af 10 af dine møder, de kunne klares via e-mail, via telefon. Prøv at tænke over det. Prøv at se, om ikke du kan skære ned på antallet af møder, så får du meget mere produktiv tid. Den produktive tid kan du så bruge til at tjene flere penge, eller du kan bruge den til at holde lidt mere fri. Og er du sådan relativt nystartet iværksætter, og det er de første flere år, jamen så har du brug for fritid, det er helt sikkert. Tænk over det. Færre møder, bedre liv, mere tilfredse kunder, flere penge i skuffen. Der er kun fordele. Prøv det. Til vi ses igen. Ha' det rigtig godt.